Velkommen til IQ Collects. I dag der er vi taget til Nordic Card Show, og fansene går amok. Halløj. Sådan der. Det her, det er simpelthen første gang, jeg filmer, hvor jeg er vendor til Nordic Card Show. I får lige lov til at få et hurtigt rundown af alle tingene, vi har. Det er med god gamle father herovre. Denne video præsenteres i samarbejde med Tradera. Hvis man kigger her, så har vi alle mulige vintage packs. Der er faktisk packs helt tilbage fra 60'erne her, og det er bare alle mulige mærkelige ting. Flintstones. Ja, hvem kan huske dem? Kan du huske Flintstones? Nix. Det er der nemlig ikke nogen af de unge, der kan. Hyperion Gates. Det værste TCG, der nogensinde er blevet lavet. Så har vi her dagens helt store taleemne. Det er JoJo's, fordi First Grade, I ved det derude, er jo tilbage. Retro-legetøjet, jeg har en lille smule med her i dag. Herover har vi alle vores fan-favorites. Så hvis man slår op på en side, så er det en specifik Pokémon. Så har vi tops. Det er der ikke råd så meget af faktisk nu. Vores top-loader-mappe, så det er sådan de lidt mere sjældnere kort. Her er det kort fra The Ranger fra sådan noget 100 til 500. Vi har selvfølgelig også fan-favorites til Yu-Gi-Oh! Med. Det er også bare ekstra slabs. Alt det, der er blevet sendt til PSA, som ikke ramte 10. Her har vi kronjuvelene i samlingen. I har sikkert set dem inde på min kanal. Meget sjældne topskasser. Lige nu har jeg et bud på dem for 125.000. Og så har vi min far herovre. Vil du ikke fortælle, hvad du fokuserer på i din stand? Ja, i dag har jeg naturligvis Herning ishockey. Går op blev de Danmarksmester, og her har vi alle 16 spillere fra et komplet hold i 1972-73, som var første gang, at Herning vandt Danmarksmesterskabet. Og så ellers så er det fodbold. De ældste fodboldkort, du har. Hvornår er de fra? De ældste fodboldkort, vi kender fra Danmark, det er en serie, der hedder Globus. Den har vi der. De er lavet som reklamemærkater for et chokoladefirma fra 1920. Det er de ældste serier af fodboldkort, som vi har registreret i Danmark. Nu fodbold, den ældste og mest populære serie, den gik i 12 år for pingvinlakrids i Danmark. Dem har vi naturligvis også et udvalg med. Det er sådan set, hvad der er i IQ og Torens stand. Du skal lave en handel med mig. Okay, du har en mission om at lave en handel med mig. Lige præcis. Jeg ville egentlig prøve at se, om den kunne være noget for dig, Arne. Okay, hvorfor lige den her? På grund af det en Legendary Collection, jeg så, du havde den herinde i almindelig hollow, det er reverse hollow. Hvad der har du regnet med, du skulle have for sådan en? Jeg har fået tilbudt 25 € for den. Hvad er det? Matematik. Hvad er det sjovest at lave trade på en eller anden måde? Hvis du har et eller andet. Fat Pikachu. Hvad skal vi så sige Fat Pikachu for den her? No shame her, men det er altså ikke mig, der kalder den Fat Pikachu. Det hedder den. Så har vi simpelthen completed trade her. Hitman Lee, Reverse Foil fra Legendary Collection. Trade over med Pikachu. Tusind tak, Simon. Selv tak, Anders. Og hvad var det, du hed? Sara. Tak, Simon og Sara. Helt tilfældigt, men nu har vi altså Pokédad Rips, og de er simpelthen kommet for at lave en deal. Hvad er det for noget, Lukas? Det er en Pikachu. Er det en gave til Lauke? Ja. Hvordan har du så tænkt dig at betale for den? Nu skal du handle med ham. Det er spændende det her, Lukas. Nu skal du huske, du er på kamera, ikke? Nu skal du lige vise, du er god handelsmand. 400. Okay. Skarp bud 400. Uha, Lukas. Men så skal du huske at tænke på jo, ikke? God centrering, ikke? Edgesen er god. Ingen white dings, ikke? Det her, det bliver en PSA 10, Lukas. Hvad siger du så? 400. Okay. 400 igen, hårdhandsmand. Så vil jeg sige, vi bliver nok nødt til at mødes på midten måske. Skal vi sige 450? Kan vi godt? Det er en aftale. Hvem er det, der skal have den? Lillebror. Nu skal vi nemlig give gaven til Lauke. Lukas, han giver gaven til Lauke. Det er, hvad han har købt til dig. Tak, Lukas. Det var den, du så gerne ville have. Ja. Wow. Det skal jeg altså ikke. Det er verdens bedste bror, det der. Er det ikke det? Jo. Du sidder her med Alfred. Og Alfred, du er jo en young Pokémon collector. Hvor gammel er du? Ja, jeg er 14 nu. Nu trækker jeg dig lige til side, fordi jeg så din samling tidligere, og den er ret imponerende. Vil du ikke prøve at vise os nogle af dine ting? Det er nogle af de kort, jeg har købt i dag. Jeg har blandt andet den her Eevee Espeon promo fra 2017, som er sådan en japansk exclusive. Dem, der ved det, ved godt, at den der, det er en sjælden bad boy. Det er også nogle ret fede, de her... Guards, ja. Ja, Guards. Hvor kommer de fra? Det er fra Guards, og så Cards, og så er der fra Graded Guard. Okay, det var næsten en tongue twister. Det er fra Guard og Guards. Ja, det er lidt svært at sige, men... Har du nogensinde fortrudt et salg? Fordi jeg går ud fra, at du har samlet i noget tid. Jamen, det må nok være min Team Up Boosterbox, jeg solgte. Damn! Så den har jeg lige købt jo. Den købte vi i en sidste video faktisk. Der kan jeg lige købt en Team Up Boosterbox. Er det noget tid siden? Ja, det var i 2021. Så hvad solgte du den for? 30.000. Ah. Folk, der har set min video, ved godt, at jeg lige har købt den. Og der har vi givet i hvert fald det dobbelte. Ja. Men hey, sådan går det. You win some, you lose some. Og så skal vi finde nogen, der vil lave en pack battle. Kan jeg vide, hvor vi kan finde sådan nogen henne? Pack battle? Ja. Du skal købe nogle pakker. Der taber du ikke. Okay, nu får vi se, du. Jeg har udfordret dig til, at vi skal lave en pack battle. Vi skal have nogle ordentlige packs. Sindssygt. Hvor gammel er I to? 5. Så pakkerne skal være i hvert fald 7 og 5 år gamle. Er det noget af den stil? Kan have noget, der er nyere end X-Ray, så det må være noget sådan noget muligt. Altså, jeg synes, det der breakthrough Og breakpoint. og breakpoint. Der er 3. Der er 3. Skal vi gøre det? Orderle. Ja. Rogers derudad. Ja. Skud Rogers. Det er nogle heavy packs. Og det er altså winner takes all. Den her vil
jeg. Skal vi tage dem en gang? Ja, jeg starter. De her kort, de er fra næsten fra før du blev født. Hippopotamus og Piplup. Og der er en reverse foil Mischievous. Og en Simipour og en Bridget. Og en Vanillish. Kommer der noget her til sidst. Du har Quilava og et kort. Så dit bedste pull, det var en reverse med Drivis. Der er en mega Mewtwo i det her sæt, som vil være fuldstændig illegalt at trække. Find igen. Vanillish. Ui, der kommer en reverse om. Så har vi en Froakie reverse. Er der noget herunder her? Nej, det er der ikke, men der er til gengæld en hollow. Så der er en lille smule mere glimmer, end der var i Lauges. Ellers så tror jeg faktisk, vi er... Kig nu for sødt, det er vigtigt nu. Sora. Meow. Og det er en fed artwork på Meow. Kom så, Lukas. Det er faktisk en banger, den der. Det her, det er det bedste kort. Zoroark. De der reverses der, de er gået nuts. Nå, men det var de pulls, vi fik. Ikke noget til IQ. Lidt til Lauke. Ja, mest til Lukas. Jeg sagde, at du ikke vandt over mig i dag, IQ. Nej, hvad var det? Nej, var det mig? Er du okay? Jeg skal lige lytte. Der er ingenting derinde. Den siger en, den er helt væk. Den er slukket. Nogle af jer har nok aldrig nogensinde været sådan noget card show før. Jeg har været med siden back in the day. Det startede jo bare i en lille bitte gymnastiksal et eller andet sted, hvor gutterne, som står bag Nordic Card Show, de bare var nogle ildsjæle, der gik i gang. Og nu er vi her. Vi skal finde nogle vendors, vi kan snakke med. Hvad skal box break? Vi skal bare... Spiser meget den der. Vi skal boxbreak Burning Shadows. Vi skal trække en Rainbow Charizard. Har I solgt alle pakkerne, eller hvordan? Det finder vi ud af snart. Okay. Det har vi ikke endnu, men vi går op og håber, at folk de er friske. Hej, Mester! Hello, Mester! I har sygt travlt. Det har været det mest vanvittige cardshow nogensinde, faktisk. Jeg har lige snakket med Jan. Han siger go for Jojo. Folk er crazy. Folk, de ripper dem. Jeg trak en guld. Trak du en guld? Jeg trak sgu en guld. Jeg trak 2 guld i min. I har stået med Trustland i dag. Hvad sælger til Nordic Card Show? Hvad er folk efter? Er det slaps? Er det seal? Vi sælger jo kun enkeltkort, så vi kan ikke sige, at vi har intet data andet end enkeltkort, men det sælger også pisse godt. Sådan. B5. Hej. Du er jo til Nordic Card Show i dag. Hvad er noget, som I har haft med, som der aldrig nogensinde sælger? Jeg tror ikke, jeg har den med i dag. Vi har Mew 151, men fra Ultra Ball League. Så det er ude i Malaysia, så ude i Asien. Der er der Pokémon-turneringer, hvor at når de vinder dem, så får de sådan et kort med sådan en Ultra Ball League stamp på. Der har jeg Mew EX fra 151, den er helt almindelig med det der stamp på. Vores firma blev oprettet for et år siden. Der byttede vi os til den, fordi den er meget unik. Der er sådan 100 af dem i verden. Der er nogen, der spørger på den, men den koster 65.000. Ja, det er det jo. Ja, okay, men det er fordi, den er så niche. Sindssygt. Well. Jeg ved jo godt, hvem vi står med her. Det er sikkert Enoch, og vi kan lige spille klippet fra første gang, vi mødtes. Vi skulle lave en trade-up challenge med den her. Tak for det, Barbara. Der så I ikke helt sådan der ud. Nej. Altså, hvad er der sket siden dengang og så til nu? Det er jo blevet lidt vildere her med hobbyen, og det er kun blevet federe, synes jeg. Og samlingen er blevet større, og communityet er blevet federe, og ens navn er jo også bare vokset i takt med, at man er blevet i miljøet, synes jeg. Hvad siger du, Enoch? Fordi altså, jeg ser dig jo tit sammen med Sigge. Altså, er du også med på samlervognen? Jeg synes, at der også du rendte rundt og samlede dengang. Jamen, jeg samler selv, men det er ikke lige så seriøst. Jeg prøver at få bygget en samling op, men ikke lige så hurtigt. Er det hobby, eller er det blevet til nærmest et lille arbejde nu? Fordi jeg går ud fra, at du bruger ret meget tid på det, også når du ikke lige er til card show. Jeg bruger meget tid på det, og jeg ved ikke, hvis der er nogen, der følger med på Facebook, laver jeg også auktioner der. Men i sidste ende er det jo fordi, at jeg synes, at communityet og hobbyen er noget af det fedeste. Hvad er favorite card i collection lige nu? Jeg har faktisk lige selv fået et kort hjem fra PSA, som jeg synes er ret fedt. Jeg har fået en Adidas Pikachu hjem. Jeg synes selv, at det er nogle ret fede kort, men bare japanske Pikachus generelt. Gutter, tusind tak, fordi I var med. Selvfølgelig. Og rigtig godt card show til jer. Nå, skal vi lige gennemgå, hvad der skal grades. Pikachu fra Tops, og den her fra Tops Series 1, det er nok det eneste kort fra Series 1, udover selvfølgelig Charizard, der sådan er banging. Så har vi lidt modern. Det er faktisk Mimikyu fra Ascended Heroes. Jeg kan ikke huske, hvor den ligger hen, men omkring en tusbas. Det plejer simpelthen der, den skiller for mig, for det koster cirka 200 kroner at grade et kort. Og det kan man blandt andet gøre, hvis man går ned til sådan noget som Dansk Grading Service. Det er altid dem, jeg har brugt. Det er den super nem måde at grade på. Jeg har gradet alle mine kort igennem Dansk Grading Service, så kæmpe skud til dem. Kæmpe skud til min bro Asbjørn. Så har vi 3 Meowth fra Phantasmal Flames. Dem har jeg pullet. Mig og familien har pullet en 20 stykker af dem. Den er stukket af. En Celebrations Pikachu. Så har vi vores Gengar Mimikyu full art her, som vi også trak i en reel ind på kanalen. Hvis I ikke ser vores shorts på kanalen, så skal I gå ind og gøre det, fordi vi lægger shorts op hver eneste dag. Og den trak vi i én pakke. En af mine bedste pulls nogensinde. Og den håber vi selvfølgelig også på en 10'er. Der skal nok komme follow-up. Så har vi Zapdos. En vintage også. Jeg tror ikke, den bliver en 10'er, men en 9'er af dem her kan også gøre det. Så har vi faktisk lidt andre. Alle sammen gode starters. Det er alt sammen fra Box Breaks også, hvor jeg har købt pakker. Og egentlig så normalt, så de her, de vil ikke kunne holde værdien
en hjemme, men de her starters her i PSA 10, de er blevet penge værd. Jeg købte en Legendary Collection pack af Rodgers på et tidspunkt for lang tid siden, og der var ikke noget værdi i. Men nu er det jo sådan, at times have changed, så nu er det sidste salg af den her Side Dog fra Legendary Collection 6.000 stykket, og jeg har 2 her, som jeg tror bliver 10. Så det er et virkelig spændende PSA return, vi kommer til at skulle lave. Hvad er det nu lige Dansk Grading Service de er, og hvad er det I laver? Jamen altså Dansk Grading Service, det er jo et hotspot til at sende kortene til PSA. Får jeres kort, og så sender vi dem alle sammen til PSA. Når vi er ude til events, så vurderer vi også kortene, hvad standen vil være. Så hvis man sidder derude, og man ikke ved, om ens gamle samling er noget værd, så kan man bare komme ind og få al den rådgivning, man vil, og sende det direkte til grading. Og hvorfor er det egentlig, man sender det til grading? Altså, hvad hjælper det? 2 ting. Den ene, det er nostalgifaktoren. Hvis at du har nogle kort fra barndommen af, som du gerne vil have protected lidt bedre. Og den anden, det er måske en prisoptimering. Yes, prisoptimering. Ja. Og vi har link i beskrivelsen til det hele. Hvis du ikke allerede har gjort det, så hop ind og tjek det ud og få gradet din kort i dag. Vi står ved vores kære samarbejdspartner Tradera. De er nemlig altid til Nordic Card Show og har alle de her byttebord. Så det vil sige, der er altså altid et bestemt område til de her card shows, hvor man altså kan komme ud fra og bytte med andre ligesindede. Og det er jo noget af det allervigtigste ved Nordic Card Show. Det er jo faktisk communityet. Det er jo faktisk, at vi alle sammen her på en eller anden måde er ens og samles omkring den samme hobby. Nogle af de bedste kammerater, jeg har i dag, det er nogle, jeg har mødt igennem hobbyen. Her på kanalen, der samarbejder vi jo selvfølgelig med Tradera. Så hvis du endnu ikke har været inde og bruge min rabatkode IQCollects100 inde på tradera.dk, så kan du altså lige nu, hvis du går ind og opretter en profil, få 100 kroner gratis på de første køb. Så det vil sige, at du kan basically gå ind og købe noget lige nu for 100 kroner, og så få det helt gratis ved at bare bruge min rabatkode. Så brug det, imens du har muligheden. I kan finde mere information omkring det nede i beskrivelsen. Hey, Spille! Ja. What's poppin'? What's poppin', Miss Randerson? Du har skiftet mig ud med Johnny Gade på din gaming. Vi har aldrig spillet sammen. Nej. Men skal vi? Skal vi? Hey! Det er bare det, jeg har bare ventet på, at du spørger, bro. Yeah. Du er til Nordic Card Show? Ja. Hvad skal der her? Hvorfor er du her? Jamen, jeg er sammen med Matraus, og jeg filmer bare. Ligesom dig, mand. Eller du filmer jo egentlig ikke endnu. Det kan være, at I skifter rolle lige om lidt. Matraus er jo nok den største sådan, danske hobbykanal i Danmark. Kan man ikke sige det? Det ved jeg faktisk ikke. Kan man det? Det tror jeg. Ja. Men så bliver jeg nødt til at lære lidt af dig jo. Så hvordan afslutter man sådan en rigtig god video her på allerbedste? Jeg har allerede tænkt mig at stjæle jeres thumbnail og jeres titel og alt det fra sidste video. Ved du hvad, jeg skifter Matraus ansigt ud med mit. Vi afsluttede lige den her, fordi at jeg bare sagde, ved du hvad det mest nederen er lige nu? At den er slut. Mere behøves ikke nogle gange. Men det er også bare det mest nederen lige nu, det er faktisk alt. Det er slut. Ja.